Hej. Sådan printer du din købte PDF-fil i webbrowseren Chrome. Du har fået en mail fra os. Den er blevet sendt til dig automatisk. I mailen der er der en tekst, der hedder hent din PDF-billede. Klik her. Der klikker du. Så efter nogle sekunder åbner der en dialogboks. Forhåbentlig. Der vælger du åben. Det bestemmer du selvfølgelig selv, men i det her tilfælde åbner vi den bare. Så bliver den åbent herovre. Så gør vi den lige lille. Det kan godt være, at den ser sådan her ud ved dig, og du tænker, åh, men det gør altså ikke noget. Det er bare et spørgsmål om zoom. Så kigger du over i højre side øverst, her hvor du kan se musen. Der er en printerikon, den klikker du på. Så kommer der en dialogboks frem. Og så skal jeg lige indstille noget her for at vise dig noget. Sådan. Det kan godt være, at det ser sådan her ud hos dig. Og hvis det gør det, så er det under flere indstillinger herovre i venstre side. Jeg lukker den lige igen. Sådan ser den ud til at starte med. Og så klikker du på pilen herovre under flere indstillinger. Og så går du ned og siger tilpas til siden. Prøv at se, når jeg gør det. Bum. Sådan der. Og så trykker du print. Ja, så skal du selvfølgelig lige huske, at det skal være A4, og du skal vælge din printer også. Udskriv. Og så skulle den gerne gå i gang. Det lyder også. Og bum bum. Så var den lige her.